Jamen nu starter jeg med at gå ind og hive håndbremsen. Så ruller den ikke nogen vej med de hjul der. Så kører de her ind under armene. Sådan så vi kan, og så skal jeg huske at løfte på selve den her kant, der sidder herinde under. Der står det faktisk meget godt lige. Nå, her kan jeg så ikke komme ind til kanten, så finder jeg noget derinde under. Ja, den ser rigtig god ud. Og så nu videre til den næste kant. Det ser godt ud. Så tjekker jeg, at der ikke er nogen. Så kører den op. Nu løsner jeg lige boltene lidt. Og der er ikke rigtig nogen bestemt rækkefølge, når man løsner det, kun når man strammer den igen. Og stopper den igen. Og bare stå så løsnet og piller dækket helt af. Så er vi næsten klar til at sætte sommerdæk på. Så er det selvfølgelig også lige rigtigt med benene og ikke ryggen, ikke? Så sætter vi vores sommerdæk på. Starter bare lige med at stramme den her skrue. Bare lidt. Nu begynder jeg at stramme bolden, så skal man spænde på kryds, som starter her. Og så går jeg over til den her bold. Så går jeg ned til den her. Og så her til den. Og sluk. Nu sænker vi bilen for at spænde momentet. Den skal stå på 110. Og der er det samme kryds. Super. Så er den klar. Farvel.